Det er faktisk goddag. Nå. Det er færdigt. Yes. Ødelægger lidt skygger nogle gange selv. Ja. Tak. Det er sgu lidt. Ja, svært. Ja, en let skygge, men det er svært lige. Kan du lige gøre den færdig her, Malle? Ja.
Hvilken farve skal du have? Blå. Det er færdigt. Yes! Ødelægger lidt skygger nogle gange selv. Ja. Beautiful. Huh? Yeah. Yeah.
Mange tak. Det er sgu lidt svært, det her. Ja, svært. Ja, en let skygge, men det er svært lige. Lidt. Vil du lige gøre den færdig her med?